den ikke med beslutninger, for de blænder mine antenner. Og det er lort, når jeg ikke kan levere, fordi jeg hele tiden spekulerer. Og det er lige fra hvad jeg skal vælge i barn, til om der er et barn, der skal have mig som barn. Dilemma hvad alle ender, magter det ikke længere. For jeg har en diskussion, en ironi mellem nogen, der vakler i troen. Og der er tusind ting, som jeg havde tænkt mig, jeg skulle nå at gøre. Men hver gang jeg siger ja til noget, så smækker en masse dør. Så jeg spørger, skal I ikke? Jeg ved ikke, om jeg skal gøre det. Så hvis du vil det, vil jeg høre det. For jeg vil gerne det ene, det andet og det hele på en gang. Kan ikke engang fokusere mig på en sang. I mere end 2 minutter, så er det nyt nummer. 3 venner ringer, spørger om de skal ud, jeg kommer. Tager hen til dem, klokken den er 4. Jeg mødes med dem og 5 af deres piger. Klokken 6 skal vi spise 7 retter og dessert, det er is. 8 løg på regningen, klokken den er 9. Vi skal i byen nu, ingen strategi. Folk de vælter rundt, ingen de ved noget. Nogen er på bodega, andre de er gået. T-shirts senere står for på telefonen. Og alle er travlt med at aftale med nogen, hvad der skal ske, og ingen kan beslutte sig. Står også lige og tænker om jeg skal ikke. Jeg ved ikke om jeg skal gøre det. Så hvis du vil det, vil jeg høre det. Hen eller blive derhjemme. Hvad skal jeg? Prøv igen eller prøv at glemme. Hvad skal jeg? Det er du nemmest eller rigtigst. Skal jeg gøre det der sjovest eller vigtigst? Skal jeg rulle op eller holde op? Skal jeg dop eller danse top? Hvordan kan det græs der være så meget grønnere, jo længere det kommer fra mig? Hvordan kan man få så psykotænkeren på, som man må, når man er mig? Man er rådvild, man er vælsind. Man står ved en skillevej igen. For jeg lider lidt på livet, men jeg er lige så meget pivet, når jeg kommer til at gå og skulle bløde. Men hvorfor skulle man også gå, når man bare kunne blive? Hvorfor skulle man gå i stå, når det hele er snorligt? Det er lige meget, om man er her eller der. For verden drejer, uanset hvad der sker. Så jeg siger, skal